Så nej, jeg plejer at starte den her med, at vi skal nogle år tilbage. Og det skal vi til 2002. Til VM i Japan, hvor jeg er med landsholdet som tredje målmand. Og vi skal spille mod Uruguay, og op til kampen, så skal vi træne noget taktisk, så det hold, der skal starte, skal spille mod os andre reserver, som så også selvfølgelig skal stille op og spille, som Uruguay vil gøre. Og på det tidspunkt er tredje målmand, så det er Thomas Sørensen, der står på det første hold, og reserverne, der står Peter Kær. Men Morten Olsen kalder os sammen, og så siger han til mig, Jesper, du minder helt vildt meget om Abreu, Uruguays angriber. Har du lige så langt hår? Ja, man er godt at fyre. Så du spiller på toppen. Og det gør han vel at mærke ved at tage Pelle Løvenkrantz, der er angriber i Glasgow Rangers. Peter Madsen, som er topscorer på det tidspunkt i Brøndby, beder han om at sætte sig ud på bænken. Så vi snakker om, at tredje målmanden spiller angriber til en af de afgørende træninger inden Uruguay-kampen, hvor jeg vel at mærke scorer en enkelt dåse, og reserverne vinder. Og jeg har også snakket med Løvenkrantz efterfølgende. Han sad faktisk og overvejede sin fremtid som fodboldspiller på det tidspunkt, hvor han blev sat på bænken til en tredje målmand. Så jeg løb som tredje målmand og var angriber for landsholdet under træningerne. Hold da op! Så jeg tænker ikke, at det jeg tror ikke, man har hørt om det før. Det er ikke før. Du er jo gammel angriber. Ja, gammel angriber. Det vidste han det i morgen? Ja. Vidste han det? Ja, han brugte mig tit. Okay. Han vidste godt, jeg håber ikke, det er de sko, du har på i dag. Hold da op, hvad er det for nogen, du har fået for? De er hurtige. Er du sindssygt? Det er hurtigløberne. Det er første gang. Hvor lige skal have dem vist derovre. Er de helt nye, eller hvad? Nej. De skinner? Ja, de er fuldstændig vanvittigt. Prøv lige at vise dem til kameraet derovre. Hold da op. Ja, det er sindssygt. Man ved, når sokken er også helt vildt. De er flinternye. Ja, de er altså, ja.